men det er på grund af, ellers så er jeg bange for det. Okay, vi prøver igen. Okay. Det er bare sådan, så man drikker din fod. Ja. Okay, så skal jeg nok lade være med at gøre det. Okay, det er bare fordi det her, jeg går forbi, du kan ikke stå der. Jamen, du skal ikke gøre det. Nej, det skal jeg nok lade være med. Jeg troede bare, det ikke ville rykke. Okay, 1, 2, 3, nu. Husk, man skal kunne nå at kunne se det og læse det. Vi har filmet virkelig længe. Jeg gør lige en gang til. Jeg gør det. Kan man se, hvad der står? Sagtens. Helt ud af skærmen, så man ikke kan se hende også. Nå, man kan se hende, ja. Du gør lige en gang til, undskyld. Så er vi der næsten.